Then your chest open so I can reach your heart. I need to get inside or I will start a war. Wanna look at the pieces that make you who you are. I wanna build you up and pick you apart. Let me see the dark side, so jealous to bright. I'm gonna love you inside out. I'm gonna love you inside out. Let me see the dark side, so jealous to bright. I'm gonna love you inside out. I'm gonna love you inside out. I'm gonna love you. Gonna love you. I'm gonna love you. I'm gonna love you. I'm gonna love you inside out. Ja, ja, så der ikke er farligt og sådan noget. Åh, den er stejl. Kom nu. Det går. Hvor er det godt. Åh, det er flot herinde. Hvad? Idyllisk. Det er så flot herinde. Ja, det er mere idyllisk, synes jeg. Nu er vi ikke i Danmark sådan lidt. Åh, det er flot, prøv at se. Ej, søs. Nature, you are beautiful. Beautiful. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Jeg er tilbage på min gamle efterskole/kostskole. Og jeg har taget min kamera med, så I kan se, hvor jeg gik hen, når jeg gik. Det jeg gik, dengang jeg gik på kostskole i Vejle. Det her Vejle. Jeg er nede i Vejle. Vi er lige ankommet, og vi skal sige, at min lille søster bliver student i dag. Nej, ikke i dag. I morgen får hun hue på. Så ja. Det er så underligt at være tilbage, når man selv har gået her, og minderne, og alt det, man kan huske tilbage til. Og også underligt, fordi at nu er jeg jo ikke tilbage på grund af for min skyld, eller hvad hedder det. Jeg går her jo ikke mere, så det er endnu mere underligt at være tilbage. Det bedste ved den her kostskole er, at den er omringet af smuk natur. Og det er en af de grønne, der var med til at gøre, at jeg holdt ud, da jeg var her. Jeg har både haft nogle gode og nogle dårlige minder. Men det hele var godt i sidste ende, og det var det værd. Men nu bliver det mega, mega spændende at
at se min lille søster blive student på den samme skole. Jeg blev student, og den samme skole som min store søster blev student. Så det er nærmest en afslutning af et kapitel. Det er det, for det her bliver nok sidste gang, vi kommer hernede. Eller har en forbindelse med vores, den her kostskole. Så det er ret underligt. Og hun får hendes hue på i morgen. Så i overmorgen så kommer min kæreste og min mor og min lille søster. Og ja, min mors kæreste også sådan noget. Og ser min lille søster på hendes bevis og sådan noget. Så jeg kommer til at filme lidt så meget som muligt, mens jeg er her. Vi er her kun i, hvad, i dag. Ankom i dag, så vi er her halvdelen af den her dag. Eller måske mindre end halvdelen, og så i morgen. Og i overmorgen, så sådan 2,5 dage. Det er min store søster. Men ja, så vi er ude og gå tur, mens min lille søster, hun lige får forberedt sig til hendes sidste eksamen, som var i psykologi. Hun er meget nervøs, hvilken er forståeligt. Men vi siger til hende, at det skal nok gå, og at hun er god, uanset hvad hun får, uanset hvilken karakter hun får. For karakter betyder ingenting. Det, der betyder noget, er, hvor meget hun selv føler, at hun har lært igennem årene i psykologi, eller i de fag, hun har haft, og hvad hun selv føler, hvor meget hun selv har, hvad hedder det, lært, men også de ting, hun har fået ud af, i stedet for det egentlige karaktererne. Ja. For karakterer betyder ikke så meget, så længe man er glad. Faktisk, så længe man er glad og tilfreds med sin indsats, så går det nok. Det er sådan, jeg ser på det. Men seriøst, prøv lige at se det her. Wow, alle de her marker er så flot. Hvad hedder det? Der er sådan en låstid, så man må egentlig ikke, man må ikke være ude for længe. Ja. Klokken er, den er 20:24. Er det for sent? Ja, det er måske lidt for sent. Jeg vil ikke løbe ned ad den bakke. Det gider jeg. Løbe ned i den. Ja, det er awkward.